Et nyt tiltag vil gøre, at Arrivas busser skal slukke motoren, når de holder stille. Chaufførerne fra andre busselskaber tror ikke på, at det vil øge sikkerheden. Altså umiddelbart kan jeg ikke forestille mig, at det skulle have forskel på sikkerheden. For mig at se, har det noget med miljø at gøre, at man ikke skal holde rus. Indtil videre er det kun Arriva, der har indført tiltaget, men hos Midttrafik, der styrer den kollektive trafik i Region Midtjylland, overvejer man også nye sikkerhedsløsninger. Vi prioriterer sikkerhed højt, og så er det klart, så tager man op og siger, hvad kan vi gøre for at forebygge sådan nogle ulykker. Men det er selvfølgelig oplagt, at efter sådan en hændelse, så er det en af de ting, vi tager op til diskussion, om det eventuelt er en ordning, der skal bredes ud. Og nye løsninger skal bruges, for man ser dagligt farlige situationer på Aarhus Rutebilstation. Normalt så er der jo en række foranstaltninger, som det er op til det enkelte busselskab at tage. Og nu synes jeg, her har Arriva været prisværdigt hurtigere. Jeg kan bare ikke se, at det skal gøre noget forskel, om man starter eller ej. Du har en kontakt, du trykker på, enten return eller drive, ikke også? Så det er det handler om. Chaufførerne mener dog, at Arrivas tiltag er et PR-stunt. Det lyder jo godt over for ens passagerer at sige, at nu gør vi det her tiltag, så er det meget mere sikker. Og det mener jeg jo ikke, det er. Hvis tiltaget breder sig til resten af Midttrafiks selskaber, tvivler chaufførerne på effekten. Det kan de jo ikke holde øje med, heller ikke, jo. Vi er ude på egen boldgade, når vi kører bussen, jo. Vi har forsøgt at få Arrivas chauffør til at udtale sig, men på grund af firmapolitikken har det ikke kunne lade sig gøre. Ledelsen har heller ikke ville tale med os.